Philip. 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 Roligere. Tillykke med fødselsdagen. Tak. Jeg har en gave til dig. Har du det? Ja, kom. Den er ude i køkkenet. Hvad er klokken? 8:30. Ja, så kan jeg godt forstå, at jeg er så træt. Tillykke med fødselsdagen. Er den til mig? Det mener du ikke? Okay. Jeg synes også, du er nødt til at have en cykel. Den har også en mega god lås, så det kan være, at den ikke bliver stjålet, ligesom de andre, du har haft. Så er du også lidt med din egen mand, ikke? Ej, tak. Selvfølgelig. Jeg skal heller ikke låne dit rejsekort længere, jo. Det er præcis. Den er sgu god til dig. Mm. Den er ikke for høj, vel? Nej, det tror jeg ikke. Jeg kan lige nå med stortåen. Jeg har siddet lidt højt. Mm. Skal vi have noget morgenmad, eller? Ja, men jeg har faktisk spist. Jeg skal jo på arbejde, men der er morgenmad i køleskabet. Skal du ikke arbejde nu her? Nej, først lidt senere, tror jeg. Okay. Helt sikkert, men vi kan ses bare i aften, ikke? Det er da det, vi Jeg har gør. tidlig fri. Jeg drikker jo en lille øl. Nej, tusind tak for gaven. Selvfølgelig. Vi ses. Vi ses. God dag. God dag. Hej. Hur är läget? Hvad? Hur är läget? Hvordan går det? Det går godt. Hvad med dig? Det går godt. Dejligt. Må jeg tage lidt af dem her? Ja, det er til dig. De er gode, ikke? Ja. Och lite starka. Meget lækkert. Vi tänkte dricka öl några här efter arbetet då. Visst Ja. det blir? Nej. Ja, min ven har fødselsdag, så ja. Jeg aftaler at fejre ham lidt. Så det... Han kan ju också bara komma hit hvis han vill. Så kan du få gratis drinks. Ja. Ej, han er ikke sådan lige sådan... Det er ikke helt hans sted, det her. Varför inte? Fordi det er det bare ikke. Nej, han er lidt en anden type. Altså Rasmus, Hej Philip. er Lars derinde? Nej, han er smut i niveau og hente nogle ting, så kommer han tilbage til jer. Jamen, var det ikke i dag, vi skulle sælge de der ting der? Vi skulle have mødes halv 11 her. Det ved jeg kender ikke din kalender, Philip, men han kommer tilbage igen. Og så kan I snakke der jo. Ja, Så du må vente indtil da. jamen jeg tager en dansk vand så. Ja. Sælger du mange af dem her? Ja, altså nogle gange det er noget, folk bruger. Ellers, så kan du være. Ja, sorry, jeg skal lige ordne nogle ting. Har du styr på den her? Ja, selvfølgelig. Du har været i Niveau, eller? Ja, jeg skulle lige hente de her t-shirts og regnslag der. Okay. Sådan der. Fedt nok. Nå, Philip, du ser. Det kan du godt se, ikke? Jo. Der er lidt af hvert. Så sådan nogle magneter her. Er det Nyhavn, ikke? Ja, præcis. Jeg ved sgu ikke rigtigt, om det går, men altså, du må se, ikke? Bare sig de fra Frankrig, så hvis det er. Okay. Godt. Det skal jeg sgu nok forstå. Apropos det der, vi snakkede om med den der partybus der. Er det noget du har tænkt videre over?
Mm-hmm. Ja, men partybussen står i Aalborg lige nu så er der ikke sådan rigtig... Så det bliver ikke til noget, eller det er... Jo. Okay. Det er sgu da fedt. Ja. Men altså, jeg tror virkelig, jeg vil være rigtig god til det. Jamen, det er også bare... Altså, jeg har ansat Rasmus, ikke? Og Rasmus, han kan sgu sagtens stå for alt det der, så det er fint. Altså Rasmus? Mhm. Jamen, altså, altså har du ikke brug for en, der har lidt mere feeling med mennesker og sådan noget? Er det ikke sådan noget med, at man stiger lidt i graderne løbende? Og sådan noget? Man kan alligevel ikke være alene på det job, vel? Og der er bare sådan en som Rasmus, han er bare nødt til at være med, altså. Så der er ikke nogen plads til mig, eller hvad? Lad os se på. Philip, prøv at høre her. Selv alt indholdet her. Off. Og så, når det er solgt, så snakker vi om partybussen. Okay, så Okay. hvis jeg sælger det her, så kan Så jeg snakker få... vi om det senere. Ikke? Bare Okay. få solgt det der. Tak, Lars. Ja, selv tak. Ja, okay. Det var lidt ærgerligt. Det er som om, han vil bare ikke have, at jeg får det job. Jeg skulle da have været til mange fester. Altså, hvor svært kan det være? Altså? Jeg ved jo, altså, at jeg godt kan starte en fed fest. Give folk en fed oplevelse. Ja, præcis. Det er også det, jeg ikke kan forstå, at de ikke kan se. Nej, men de vil gerne... ja. Men jeg tænkte lidt på noget. Fordi at... du kunne faktisk godt hjælpe mig lidt. Hvordan? Fordi at hvis jeg går op til Lars og siger, at du er med på projektet, så tror jeg godt, vi kan overtale ham. Med på partybussen. Med på partybussen. Hvordan? Altså, du har meget erfaring. Jeg har ikke været bar til. Nej, men du har været tjener. Det er rigtigt. Ja. Og det er meget det der med ansvar. Jeg tror du, Lars, han synes, det er fedt, hvis jeg er med? Altså, Ja. jeg har jo ikke det, du har. Nej, men du er vant til at køre en hel restaurant. Altså, du er ret tjekket på den plan der. Det kunne virkelig være fedt. Så splitter vi 50-50. 60-40. 60-40. 60-40. Det ved jeg sgu ikke. Ej, jeg skal lige pisse. Ja, du ikke lige tænke over det. Skal du have øl med? Ja, tak. Undskyld, har du en lighter hjemme? Ja, det tror jeg da. Sådan. Værsgo. Tak. Tak skal du have. Det var så lidt. Er du her helt alene, eller? Ja. Eller, nej, altså, jeg venter på en veninde. Men hun tager ikke lige telefonen, og jeg tror måske, hun har glemt det. Jo. Ja. Hvad med jer? Hvad? Hvad med jer? Nå, men vi fejrer min fødselsdag. Nå? Okay, hvor gammel bliver du så? 31. Bum. Ja. Tillykke. Tak. De der Eiffeltårne, er det nogen, du har fået fødselsdagsgave? Nej, det er fra mit arbejde. Ja. Jeg troede, du arbejdede på en partybus. Ja, undskyld, jeg overhørte, hvad I snakkede om. Nå, ja, okay. Ja, jamen, det er noget, jeg er i gang med at starte op. Så dem, jeg arbejder for, de har mange forskellige projekter i gang. Så jeg får sådan alle mulige forskellige opgaver. Okay, ja. Så det er ikke sådan noget 9-4? Nej, det er det ikke. Nå, det er da spændende. Det er rigtig fedt, ja. Det er dejligt, vi møder lidt senere. Undskyld, forstyrrer jeg noget? Nej, overhovedet. Okay. Skål. Den her er nem. Hvad så? Nå, men hun var bare lige over, og så lånede nogle lighter, og så stod vi lige og snakkede lidt, så meget sød. Så meget så. Meget sød. Skal vi ikke bare invitere hende over? Kan jeg godt bare gøre det, eller? Ja, det. Gør det da. Undskyld.
Har du lyst til at spille med? Altså, mens du venter på din veninde? Ja. Helt klart. Det vil jeg da gerne. Har du prøvet det før? Nej, det har jeg faktisk ikke. Okay. Jamen, så tror jeg, det er bedst, du er sammen med mig. Fordi at, jeg er heller ikke så god. Så kan vi være lidt dårlige mod den gode. Okay. Super, tak til. Han er skide god til. Nej, overhovedet ikke. Hvad hedder du? Jeg hedder Agnes. Hvad hedder du? Jeg hedder Philip. Det er Nikolaj. Okay. Hej. Vi har fået lidt øl. Det er perfekt. Har du en øl? Nej, det har jeg faktisk. Skal du ikke have en øl? Jo, det skal jeg faktisk. Ved du hvad, jeg henter lige en øl til dig. Okay, tak. Så prøver jeg at lave nogle point her. Noget specielt? Jeg drikker alt. Alt, yes. Hvor er du fra i Jylland? Jeg er fra Aarhus. Fedt. Jeg er fra Hesting. Det er lidt ude på. Ja, det ved jeg godt. Den ligger lige... Ja, det er ikke så langt fra. Langå, ja, tæt lige på. præcis. Ja. Så er der kolde bajer. Tak, og tillykke med fødselsdagen. Ej! Du har alle kejlerne. Men det må den så ikke, fordi den røde også, eller hvad? Jamen, den hvide ramte først. Det var meget godt. Det var hvidt. Det var, Ikke men, minuspoint. Der var ikke nogen minuspoint. Ej, skål. Skål. Hvor gammel er du så, Agnes? Må man ikke spørge? Må man ikke det? Nej, jeg spurgte dig kun, fordi du sagde, du havde fødselsdag. Ja, okay. Hvad er dit stjernetegn så? Mit stjernetegn. Altså, jeg har fødselsdag den 22. november. Er du sådan en, der ved meget om stjernetegn? Skytte? Ja. Vinterbarn? Kan du sige noget mere om det, eller? Må du heller ikke spørge mig om for meget. Jeg er jo ikke astrolog, men jeg synes bare, at det der skytten, den plejer at se ret god ud. Det er dig, Philip. At du skal have nu. Skytten? I er bagud nu. Det der, det tror jeg ikke en skid på. Det er, jeg kan love dig for, at det virker. Du gør det hele tiden. Det gør det. Det er ret godt. Det er fuldstændig ligegyldigt. Nå, skal jeg lige rydde bordet her? Hvis I lige flytter en gang, vi så gør jeg lige noget. Gør plads. Er I klar? 4 gode point. Det var meget godt. What? Hvad laver du med de her? Hvorfor har du så mange af dem? Eiffeltårn? Ja. Jamen, det er nogle, jeg sælger inde på Strøget. Ja. Ej, hvad laver du med dem? Men det er rigtigt, jeg står og sælger dem inde på Strøget. Til turister, svensker og alle mulige fra forskellige lande. Hvad tager du for sådan en her? Men det er jo, vi reklamerer med, at vi sælger dem til halv pris af, hvad de sælger dem foran Eiffeltårn. Så der koster de 40 kroner, tror jeg, så vi sælger dem for 20. Nå, okay. Ja, så det er, hvis man ikke lige har noget at købe den i udlandet, så er man på den. Så kan man tage den med ind hos dig. Vil du have den? Det er en gave til dig. Jamen, tak. Skal du bare huske, at du har sat den i lommen, for den kan godt stikke lidt, ikke? Jeg stiller den her. Ah, okay, stil den der. Hvad så? Så er der kold øl. Er det en god fødselsdag? Ja, virkelig god.